velkommen til Danish Photoshop tutorial. I dag der skal vi starte med at lave sådan et her. Så tja, det ser meget godt ud, så jeg synes bare vi skal begynde. Photoshop, vi går ind i start med at gå ind i Photoshop. Du går ind i filer, new, og skriver 500 i pixels, og 500 i den anden også. Og så siger du OK. Så bliver sådan her. Så går du under Gradient Tool, vælger nogle farver. Der har jeg for eksempel valgt en meget turkisk farve, fordi det synes jeg ser godt ud. Og den skal være på den her lille runde cirkel, så den laver nogle runde cirkler. Så trækker den sådan halvt ud, sådan der. Voila. Det ser godt ud. Så vil jeg gerne have noget farve på, eller der skal være nogle stjerner, så jeg siger ny layer. Og gå under Brush Tool, og så skal den være på 5 først. 5, sådan her. Og så trykker jeg bare ellers nogle steder. Det sådan, og så sætter vi den på 9. Og laver lige nogle andre stjerner lidt rundt omkring. Og så laver vi lige nogle større stjerner. Så nogle store stjerner, sådan der. Så det ser meget godt ud. Så går jeg under den der hedder Horizontal Tool. Og der har jeg en skrifttype der hedder Cafe Nerve M450, og der ligger et link til hvor du kan downloade den. Og skriftstørrelsen skal være på 250 cirka. Skrifttypen skal være sort. Og så skriver jeg et eller andet, så jeg skriver QD for Quick Designs, for det hedder mig og min mate, vi har lavet firma der hedder det, hvor vi laver spray logos og det. Så god størrelse, så derfor vil jeg vil gerne have den præcis ind på midten af selve billedet, så jeg trykker Ctrl A og trykker på den her pen tool, eller nej, den hedder ikke pen tool, det er sådan en mover tool, så jeg kan rykke rundt med det. Så trykker jeg på den her, så rykker jeg ned på midten af billedet, og så rykker jeg ned sådan den. Nu sidder den helt præcis inde på midten af billedet. Så trykker jeg Ctrl D igen for at fjerne det der. Så går vi under Blending Option. Du højreklikker på den der, og så går du under Blending Option. Vi tager Stroke først, for vi vil gerne have en fed kant. Så skal den være på sådan der. Men jeg tror lige skal lige tjekke noget hurtigt. Der er lige noget der skal tjekkes. Så er jeg tilbage. Der var lige nogle tekniske problemer jeg skulle lige have ordnet. Men hvor kom vi fra? Nå, vi kom fra den her. Så går der yep. Nej, vi skal lige have den ned på 50. Den her kan jeg se. Sådan der. Så går vi ned op på til drop shadow. Og der skal graden med skyggen være 90. Så tager vi size. Den skal være på 10. Den anden den skal være på 16. Og den sidste skal være på 8. Så siger jeg bare OK. Det ser godt ud det der. Så går vi under ny layer. Går under pen tool. Og så skal den være på de her ting. Og så går du ned i det venstre hjørne og trykker en gang og går op i højre hjørne op i toppen, og så du skal trykke og så holde det i bunden. Og så hvis du vil have den lige, så skal du have shift i bunden. Sådan der. Og så sætter du den sammen. Så højre klikker du ind i den, og så trykker Make Selection, og siger bare OK. Så går vi under den der hedder Gradient Tool, og højre klikker for at gå ned til Paint Bucket Tool. Og så skal den være hvid. Så trykker du bare sådan der. Så trykker du på Ctrl D. Wow, det ser lidt sjovt ud, tænker man også. Men det er også meningen, fordi så går vi under den her, hvor der står normal, og trykker på Overlayer. Sådan der. Wow, sidder man og tænker, det var nice lavet det der. Ja, det er det også. Det er ret pænt. Så går vi under File for at lige sætte den lidt ned. Sådan der. Så er vi næsten færdige. Så trykker vi Shift, og så trykker vi på layer 1, så de bliver alle sammen blå og kombineret. Så trykker vi Ctrl E for at filtre dem sammen. Så skal vi have en fed lyseffekt, så den kommer til at kunne få sådan en fed vægt der.
fik der. Så det synes jeg bare vi skal gøre. Så går vi under, det er under filter, render, og så lens flare. Sådan der. Og den hedder Movie Prime. Du kan også have alle de andre der er, men jeg tager Movie Prime, fordi det kan jeg bedst lide. Så sætter jeg den. Jeg tror jeg sætter den sådan der, og så siger OK. Sådan. Wow. Ja, det ser nice ud. Men vi er ikke færdige. Vi skal have noget mere. Så jeg går under ny layer og trykker på brush tool. Og så sætter jeg ned den her på 7 cirka. Så skal I se om det er okay. Det er fint. Så trykker jeg, holder shift i bunden, trykker en gang, og så går jeg hen til en lille stykke her. Og den skal være helst lige stregen. Sådan, og så trykker på shift, eller bare trykker på musen. Venstre klik på den, så kommer det som streg. Så trykker jeg Ctrl E. Nej, ups. Ctrl Z. Ctrl T, mener jeg. T. Så kan jeg trække ned sådan her, som jeg vil have den. Så kan den skal nok være sådan, og så siger jeg bare enter. Og så trykker jeg på den her movie tool, så jeg kan move den lidt. Ctrl C igen, den skal være lidt. Sådan der, og så går jeg under blending option igen. Nej, vi skal lige vise Ctrl A. Så retter vi lige lidt på plads. Sådan der, Ctrl D. Så går vi under blending option. Så går når vi color overlayer, fordi jeg vil gerne have den lidt grålig. Men det må helst ikke være, det må ikke være hvid, men det må gerne have en lidt grå farve i det. Sådan der, og så går jeg når jeg overglow. Den er hvid, men vi vil gerne have den lidt blå. Lidt mørkere helst. Sådan der, og så sådan der, og så siger vi OK. Wow, så man tænker, det ser sgu godt ud. Jamen, det gør det også. Så går jeg under horizontal tool igen, og det er den samme skrifttype. Så skruer jeg bare ned for størrelsen, og så skriver jeg et eller andet navn, jeg gerne vil have det. Og der vil jeg gerne have til at stå Quick Designs. Sådan der. Og Ctrl A for lige retten på plads. Sådan der. Så går jeg under blending option igen, fordi vi skal have det helt samme som den overskrift. Det er bare en anden farve vi skal. Så går jeg under stroke. Den skal vi ned på 1. Og så skal vi have den en anden. Jeg tror vi skal have den. Ja, sådan der. Det ramte jeg ret godt der. Så skal vi have den ned på 50. Tryk bare 50, sådan der. Så går der drop shadow. Den skal også være på det, den skulle. Så sætter vi på 8, 16 og 10. Sådan der. Vi skal lige have en anden farve, så vi skal color overlayer. Den må ikke være sort, og den må heller ikke være hvid. Det synes jeg ikke. Den må godt være rød. Gå. Det er det, den skal være. Den skal bare være lidt lysere. Sådan der. Og så OK. Sådan der. Så er jeg færdig med denne dags tutorial. Jeg håber, I fik